My life be like. My life be like, ooh, ah, yeah, ooh, ah. Hvad så der, venner? Velkommen til, som I nok allerede har gættet og har set, så skal vi ind og spille. Og I må undskylde, at jeg er en lille bitte smule forkølet. Nu! Og hoster. Måske en gang imellem. Jeg skal prøve at klippe alle hostene fra, så bedst muligt. Til jer, der ikke kender The Crew, The Crew, så er det et online bilspil. The Crew, det er som sagt et online bilspil, ligesom vi kender fra Need for Speed, spillene, hvor man nok kan køre online mod hinanden, men i modsætning til de spil, der er The Crew kun online. Man kører en stor verden sammen med sine venner, og man kan så gruppe op i et crew. Og på den måde, så kan man så klare missionerne sammen. Og det synes jeg, det er pisse fedt. Og i dag, der skal vi ud og og hygge lidt. Jamen, jeg siger fuck the police! Fuck the police! Nah, bitch! What? Wow, blev jeg anholdt? Oh my fucking god, jeg nåede engang at komme i gang. Let's get the fuck out of here. Det var da fucking nederen. Som I kan se, så kan man nok køre rundt og lege med politiet. Og der er sådan et GTA-agtigt over det, at man får flere wanted stjerner. Og jo flere wanted stjerner man får, jo flere ressourcer sætter politiet ind for at stoppe dig. Og til sidst der bliver du så straffet, hvis du bliver fanget og får en bøde. Så nemt er det. Og det her. Den her bil, jeg kører rundt i lige nu, det er en Aston Martin. Som jeg selv synes er fucking nice. Nogle af de kammerater, jeg spiller med, de har en... de har både Ferrari, Lamborghini, Maserati, Porsche, hvis det ikke er med i spillet. Fuck the police! Hvor var han? Der er han! Fuck the police! What are you gonna do about it? Hey. Prøv at se, politiet kører rundt i sådan en Chrysler 300C eller sådan noget. Det er fuldstændig åndssvagt. The bitch. Sådan der. Come on, bitch. Og man kan så sammen med sine venner også, når man spiller multiplayer. Faktisk nok politiet. Dash. Jeg vil blive anholdt. I kan se, der er sådan en grøn bar over... James Bond vending! Woohoo! Der er sådan en grøn bar over deres bil, og det er faktisk deres liv. Godt, stop det der, mand. Som man kan bruge til at smadre politibilerne med. Følg han med. Og som I kan se ned på mappet, der er der sådan en rød ring rundt om politibilerne, og den skal vi så... Kom ud fra, eller hvad man kan sige, undslip fra den der røde cirkel. Den er kortet. Dash! Og det er den måde, man kommer af i politiet. Træk. Det er den måde, man slipper af med politiet på. Og oppe i toppen, der kan I sådan set se, at jeg har de der to stjerner lige nu for at køre uforsvarligt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Og nu tæller den ned deroppe. Det er fordi, jeg har undsluppet den. Så hvis jeg kan holde det i 10 sekunder, så... Fuck the police! What? Jeg vil blive anholdt. No! Åh, det gjorde en nas på, om han har rødt liv tilbage, mand. Fuck you, bitch! Snydt, Kalle! Nå, lad os komme af med dem her. Andet end lime politiet, selvom det er sjovt, og det er faktisk... What the fuck? Oh, yeah, under arrest! No! De bruger dirty tricks, dem der. 836 skulle jeg betale. Fuck you! Look so pretty! En Hemi motor under. Det var min første bil, der købte den her. Og man beholder sin første bil
i ret lang tid faktisk efterfølgende. Så man skal virkelig overveje, hvad for en bil. Der er sgu en bil for den her, kan vi lige rende ned og kigge. Man skal virkelig overveje, hvad for en bil man køber til at starte med, fordi du skal faktisk køre med den næsten resten af spillet igennem. Og nu er vi nede ved bilforhandleren i Miami, i Florida. Og hele mappet er faktisk USA. Der er forskellige bilforhandlere rundt omkring i mappet. Og i Miami, der kan vi få en Ford Shelby GT500. Den koster lige omkring 90.000. Ser sådan ud. Og så pretty. Så er der BMW M5'eren. Jeg har en kammerat, der kører den her bil. Nice. Der er en Alfa Romeo. Der er en RUF, som er sådan en modificeret Porsche. Så er der Maserati Gran Turismo. What the fuck? Den havde jeg ikke før. Seriøst, jeg havde ikke den der bil før. Jeg snakkede med en kammerat derovre på livestream. Jeg ikke havde den her. What the fuck, jeg skal have den her. Hvad koster den? 315.000. En anden bil, jeg har, som jeg faktisk købte for min Uplay Points. Den kan I købe. Jeg tror, den koster 100. Det var den her Aston. Nej, det var sgu ikke den. Fuck det. Det var Viper. Dodge Viper der. Den her. Den kan I købe for, jeg tror det var 100 Uplay Points. Helt standard, og så kan man køre noget, der hedder Perf. Og jeg tror faktisk også, man kan køre Circuit med den. Jeg er ikke helt sikker, men det er nogle af de klasser, man kan køre. Næt. Og den er faktisk hurtig nok bare som, det er det helt standard. Der er ikke noget tun på overhovedet. Der er ikke engang nitro på. What the fuck? Nå, men noget andet, man kan gøre. Fuck the police! Åh, oh, skolebus! Nej, jeg har ikke noget nitro. Ja. Stikker det af fra med at svine her imens. Whoops. Åh, oh, fuck, han indhenter mig sgu da. No! Åh, oh, sådan. Jo, undslap. Jeg skifter lige bil igen. Jeg så bare sin pøf. I. Yeah. Så i jumpskill, der handler det om at... okay, så flyvehoppet er lige der. Der gælder det om at flyve så langt som muligt. Og i alle de både almindelige race og de her sidemissioner, man klarer. Der er der... Wow, for helvede lort, det er tre. Der er der tre klasser, du kan vinde. Du kan få bronze, du kan få sølv, og du kan få guld. Og det er det samme, det gælder med de her jump missions og alle de andre missioner. Det er det bare. Fucking nice! Fly, bitch! Yeah, gold! Haha! Og man vinder samtidig også tun og dele til sin bil. Jeg klarer det. Så I kan se, at jeg har lige vundet noget fuel injection part. I level 29, men det giver så minus 4 til min car level. Så er jeg på 616 endnu, så det kan jeg faktisk ikke rigtig bruge sådan noget. Bujo motherfucker! Nå, er det her? Yeah! Fuck, jeg kom meget sidelæns ud over rampen der. Men det er jeg lige glad med. Turbo, nej, giv mig guld, giv mig guld, giv mig guld. What? Jeg nåede det ikke, gjorde jeg? Brændes, jeg kan ikke se et skid. Okay, jeg rammer op i level 41. Fucking kanonje. Nej, jeg fik sølv. Er det seriøst? Se, den her. Differential i level 40, den gav mig plus 6 i min car level til min bil. Så den tager vi lige på med det samme. Mmm, lækkert. Skolebus. Let's get the fuck out of here, bitches. Yeah, bronze! Bronze, my friend. Oh, silver scrub. Kør. Mi vil have guld. Mi vil have. Fuck det her spil her. Nå, vi fik en level 32 del. Det må være rimelig godt til vores bil. Plus 1. Fuck det her spil her.
Ej, The Crew, det er virkelig fedt. Til jer, der ønsker det i julegave. I har ikke noget som helst at være nervøse for. Det er ikke, det lød forkert. Til jer, der ønsker det i julegave, glæd jer. Det er det, jeg vil sige. Glæd jer, det er et fucking nice spil, det her. I bliver ikke skuffet. Og husk at følge med ind på min stream. Der sidder jeg og streamer det her spil her. Og vi spiller gerne med viewers for det meste. Og så giv mig et like for den her film. For fanden da. Det er jul. Jeg bliver glad. Og indtil vi ses igen, venner. Pas godt på jer selv. Hey. Fuck det lort.